Nå, der er I. Prøv at, der er julegaver til alle. Prøv hjemmesiden 19april.dk. Den er fuld af overraskelser. Jeg ser meget frem til at se jer. Så vi ses den 19. april. Det håber jeg i hvert fald. Kommer I? Det gør jeg. Ja, altså ikke på den måde, men jeg håber vi ses. Prøv siden 19april.dk. For helvede, den er fyldt med overraskelser. Godt.